En slangegang igen. Husk kun at kontakt, når det er nødvendigt. Ja, og sid lige ud og begynd at dreje. Kig, hvor du skal hen, Bull. Så du ikke få drejet så skarpt, at hun går ned i tempo. Men er du stadigvæk for svinget så stort? Hvad kan du mærke, siger du? Ja, altså svingene skal være lidt større, eller hvad skulle du sige? Kig og drej. Ja, og kig igen og drej. Bare lige så forsigtigt tag i tøjlen, ligesom du plejer. Bare med lidt kortere tøjler, så du har mere... har lidt mere styr på, hvornår hun drejer og ikke drejer. Ja. Hun skal give efter, når hun gør det, at du gerne vil have en til, Bull. Akkurat ligesom vi har gjort hidtil. Det er der ingen ændringer i. Prøv lige en sidste gang. Ja, og kig og drej. Ja, husk at give efter, når hun gør det, du gerne vil have en til. Ja, rigtig fint drej der. Kig og drej. Prøv at se, det er lidt sværere her til højre side for hende.